Morgen, det er tur nummer 121. Jespers videolog, det går meget godt. Prøv at se her. Han er ikke bare mega sej. Jeg synes, han er totalt flot, ham her. Eller hun. Godt nok en smuk dame. Og nu skal vi lige. Og så farvel til. Tror det. Det er en lille træser. Og lille ven. Sådan.